Hvad så det altså? Det er KVTS og Katrine her, og vi er klar med noget mere Lucky Island, og i dag, så er vi simpelthen nogle diamantbasser. Nice. Jeg ved ikke lige, hvad det vil sige, at man er diamantbasse, vel? Men det så er du har også valgt det samme kit? Ja. Selvfølgelig har jeg okay, det. Okay. Altså, jeg blev født på en torsdag. Og... Jeg troede, du var for sej til diamanter. Nej, jeg er en diamantbasse. Diamantbasse all the way! Diamantbasse! Åh, der er villager letter. Nej, den er ikke god. Kan jeg gå derop? Du kan bare gøre lige, hvad der passer dig. Jeg vil gerne op og have de gode villagers. Nå, det kan du ikke. Lige på nært det. Okay. Alt kan du, undtagen det. Hvorfor har du ikke taget den her looky blooky ud? Fordi jeg er travlt. Nå, okay. Så er det okay, hvis du er travlt. Vent, er det dig, der er faldet i void? Nej. Nej, de kan ikke bare dø! Hvad laver de? De hopper rundt herinde. Ej, hvorfor det? Fordi de er travle mennesker, der ikke bare finder sig i... Hvad nu? Tak. Katrine. Tak for advarslen ind. Og så gik du bare. Det er bare sådan, jeg reagerede i momentet, okay? Mod hvad? Sorry. En heks, jeg var sådan... Jamen, du kan da ikke bare sige... Og så gå, og så skal du da sige... Og så heks. I stedet for det der fis. Altså. Heks. Var der et spejl? Ja. Nice. Nå, jeg er klar til kamp. Er du klar til kamp? Nej. Ha. Noob. Jeg kan få en et eller andet. Sådan der. Jeg var i gang med at få nogle gode bekendtskaber til de her... Pas på it! Okay, det var ikke særlig slemt. Dragon Breath er og bliver rigtig dårligt. Yeah. Okay, det er virkelig lang tid siden jeg har pvp'et, kan jeg godt mærke på det hele. Pvp'er du lige nu? Nej, jeg er ikke sådan tæt på i kampen med jeg godt mærke. Den her mus er alt for stor til min hånd. Bare drop her ned, bro. Nå, så bygger hun en bro. No. Det var en heks. Jeg er rimelig over... Katrine, kan du ikke komme herud? Jo. Nej, jeg er dårlig. Dø! Nej, okay. Jeg er død. Jeg er ked af det. Jeg kunne ikke gøre det bedre end det. Ja, det gik ikke så forbandet godt sidst, så vi prøver igen. Den her gang med nogle holdkammerater, så det ikke kun er os, der er dårlige, hvis vi er dårlige. Lige præcis. Hvad sker der med den her? Okay. Det var bare nogle sten. Jeg fik lige diamond svær. Så det er lækkert. Ej, hvor du heldig. Tak, bro. Så lidt, bro. Sådan jeg tror virkelig sådan, ordet bro, det er det sværeste ord for mig at udtale. Jamen, jeg kan godt mærke på dig, at du siger blå. jeg har fået et diamond svær til dig, hvis det er bro. Okay, tak. Jeg har en bue til dig, hvis det er bro. Blå. Lige præcis. Men det er bare sådan et godt ord. Altså, jeg synes, det er nederen, jeg ikke kan sige det ordentligt. Ja, jeg synes også, det er nederen, at du ikke kan sige det ordentligt, når du siger det hele tiden. Er sharpness 3 ikke det samme? Du behøver så ikke give mig det, når man er derovre. Er det iron, eller er det... Og det er bare en sten. Nå ja, det er sikkert fint. Jeg vil gerne have diamantsværet, hvis du mener, det er bedre. Nå, men jeg har to, så det, altså, nej, det er det samme, men der er bedre durability, så det sådan holder længere. Mm. Så skal jeg lave sådan en chesteplate. Ja! Har du blokke? Har du tilfældigvis fået nogle blokke? Ja. Kan du så ikke være så elskværdig at bygge ind i midten? Jo, hvis du vil lave noget mad til mig. Ja, jeg har det. Wow! Hvad nu? Lav noget mad til mig. Bitch! Ej. Wow, offensivt. Jeg ved det. Du kan få tørt brød, bro. Nej, så gider jeg ikke lave mad til dig. Kylling! Sagde du lige kanel eller kylling? Kylling! Kylling! Jeg kom lige til at slå på en hundevalps. Åh. Jamen, det var ikke rigtig en hundevalps. Det var bare en hund, men altså... Det er faktisk min hund. Nå. Derfor slog jeg stadig på den, bro. Ja, jeg har fået diamond sværm her. Ja, perfekt, ja, bro. Kan du. Lige præcis. Hvorfor tager man ikke de diamanter, der er i jorden, når man får de der
Jamen, så det er ikke alle, også, der har muligheden og tiden her i tilværelsen til ligesom at få alt på sit... Ikke? Det kan du ligesom godt forstå, kan du ikke? Vil du have et iron chestplate? Nej, for du har et diamond chestplate, så hvad skal du bruge det til? Der er en, der slår mig. Gå, gå, Franklin. Gå. Nej, han kan slå langt væk fra. What? Okay, min hund dræbte ham. Godt hund. Han slog mig bare, og så røg jeg bare rigtig langt væk. Jeg har lige dræbt en, og det han valgte at gøre, det var simpelthen at smide en, en potion efter mig, som... Er den irriterende? Nej, der kommer mennesker. Hvor er du henne? Jeg er på afvej. Nå, der kommer flere mennesker. Jeg er på afvej nu også. Bare løber. Der er virkelig mange mennesker. Hallo. Der ligger til. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har dræbt efterhånden. 4. Oh, what? Okay, jeg er ikke tryg ved den her situation. Nej. Du er Katrine. Jeg er Katrine i den her situation. Men var det ikke et... Nej, okay. Jeg har sygt mange diamondsværd, hvis du vil have et. Ellers så har jeg ikke så meget andet godt til dig. Jeg vil dø! Lad være med det. Nej, han er ikke død. Okay, hvad er det der for et wanker move? Jeg er død. Ja, hvor er du henne, Mathias? Jeg ved det ikke. Jeg ved det godt. Var det ikke dem, jeg døde til? Nej, det var det måske ikke. Døde du? Mm. Nå, det skal du da lade. Der er ikke nogen til at hjælpe mig. Der var sådan mange efter. Nej, men hvis du nu havde lavet være med at gå din egen vej, og rent faktisk... Jeg gik ikke min egen vej. Jeg gik bare ikke lige så hurtigt som alle andre. Hvem døde jeg til? Thomas. Prick size? Eller sådan noget. Det var svært at sige. Jeg tror generelt, jeg er dårlig til at udtale ord. Ja. Det er du faktisk. Der kommer en! Ja, rolig nu. Jamen! Der. Hvad var det, Mathias? Jo, det er faktisk ikke så godt, det her. Faktisk ikke særlig godt. Nå, men jeg blev da topscorer med 6 kills. Wow. Jeg fik 1 kill. Ja, det hjælper dig ikke så meget, når du dør alligevel. Det er ikke gået så godt de andre runder, så jeg har inviteret Katrine på middag, så vi spiller dinner. Du kan få et spejlæg. Tak. Så lidt. Jeg synes, det er irriterende, de der ting, de tager et kvarter og spawne. Altså, giv mig nu bare et eller andet godt. Altså, jeg gider ikke at vente et kvarter på at få et eller andet ligegyldigt. Okay, hvad var det? Nå. Spændende. Nej, jeg har ikke engang fået tingene. Hvad? Det er sådan nogle materials, som forsvinder, men jeg har ikke engang fået dem. Nå, ja, så er det svært. Så det er bare trist. Jeg har fået en økse til gengæld. Jeg skulle have lavet en pickaxe. To jern, er det godt? Ja, nej, ikke jern. Ikke jern. Nej, det er stadig fint. Altså, jeg vil i hvert fald ikke lave en diamond en. Hvad laver du? Hvorfor går du ind der, hvor jeg vil? Bare lige bruge et enkelt stykke træ. Jamen, jeg kan ikke mine, når du står på dem, bro. Nå, sorry, bro. Du siger det stadig forkert, bro. Bro! Altså, på den tid, at du valgte at stille dig ind og vente på, at jeg kunne mine dem, kunne du faktisk have minet en selv. Ja, shh. Det er rigtigt. Jeg skal ikke engang bruge det nu, jo. Wow. Whatever. Jeg skulle faktisk ikke rigtig bruge træet. Har du nok til at kunne lave en pickaxe? Nej. Nej, det tænkte jeg nok. Hvorfor? Altså. Jeg tænkte ikke, skulle lave en pickaxe. Det kan man vel lige så godt. Her har du med? Nej, jeg har ikke med, fordi jeg har lavet en pickaxe. Hvorfor man med han? Jeg har alt det, som man kan få. Men jeg har ikke med endnu. Sådan der. Bum. Skal vi ændre på... Vi skyder. Jeg har glemt at lave et svær. Ja, det er selvfølgelig er ikke. Har du en diamond i overskud, så? Ja. Kan jeg så få den? Ja. Super duppers. Skal vi prøve at bygge derovre? Vi kan også bare ændre på... Har du ændret? Ja, bare byg.
Så enderpøller jeg, hvis det er der, det bliver nødvendigt. Pas på, pas på, Katrine. Kan du ikke bygge? Jeg har faktisk også sådan en her, Katrine. Kom bare tilbage, kom bare tilbage. Jeg er næsten død jo. Nej, det er jeg faktisk ikke. Lignede det bare. Hvis du er ved at dø, så bare hold dig i baggrunden. Nej, jeg fik bare sådan en potion. Jeg er ved at dø nu. Åh, oh, hold dig i baggrunden. Hvor er han? Jamen, jeg har dræbt ham. Jeg har et liv tilbage. Oh. Er den anden død? Ja. Var der kun to? Ja, vi er to på holdet. Hvor mange er vi på holdet? Vi er to. To, ja. Men jeg skal bare lige forsikre mig. Det kunne være, der var en fra den anden. Okay, du kan få en hjelm her. Bum. Jo, tak. Der er en, der skyder. Der er en, der skyder bag os. Det er ikke så godt, når vi ikke har så meget liv. Åh, jeg kan også skyde. Ja, ja. Ja, ja. Det kan jeg så ikke nu. Nu kan jeg bevæge mig igen. Skal vi enderpull derover og så dræbe dem? Det kan vi godt. Skal vi gøre det? Ej. Jeg ved, har du en enderpull til mig? Okay. Danke. Slowness eller hvad? Sådan der, de er begge to døde. Bare gem din enderpull. Du har ikke engang sagt, du har gået nogen vegne. Nej, jeg troede, du så mig. Det var ikke fordi, det var nogen hemmelighed, at jeg var gået, vel? Vil du have et chest? Nej, du har alt muligt andet godt, har du ikke? Jeg har næsten intet. Jeg mangler ikke chestplate. Nej, det er det eneste, jeg har, som er godt. Ellers så alt andet sådan rimelig jævnt dårligt. Men er du bare enderpøllet ind til midten? Nej, jeg går op på den der stol. Ja, ja. Men er du enderpøllet derop? Nej, jeg byggede den. Nå, okay. Det er en gris. Nej, der er sådan en... Gå... Okay, der kommer mennesker, man siger. Ja, ja, rolig nu, rolig nu. Altså, jeg er helt rolig, bro. Du skal bare slappe af. Her er der nogle bukser og nogle sko på dem. Okay, det synes jeg så er ret imponerende, at de formår at ramme dig, når det er, jeg prøver at dække dig til. Ej, jeg er død nu. Hvad? Næsten. Den der, det er ikke rart. Nej. Ring nu. Jeg har ikke nogen bøger, jeg har faktisk en bue. Hvad? Hvorfor dropper de jern ned? Jeg vil gerne have det. Tak. Okay, hvorfor bruger man så meget mad hele tiden? Lige nu er det fordi, at vi har fået, eller jeg har i hvert fald fået poison, så vi skal regenerere hele tiden. Og det er fordi, vi mister liv hele tiden, så skal man regenerere hele tiden. Jeg tænker, jeg bare bygger op, egentlig. Fordi skal jeg bruge enderpøllen til noget? Nej, bare vent. Du kan enderpøllen, når jeg kommer op. Okay. Så bare enderpøllen nu. Og det er sådan lidt irriterende. Nu falder jeg ned. Så skal du ikke enderpøllen. Nej, sten. Ja, jeg er et eller andet sted. Ja. Men jeg tror ikke, de ved, hvor jeg er. Jeg tror ikke, de ved, jeg er bag dem. Så kan jeg bare komme her. Ned. Okay. Også ned med mig. Oh, shit. Jeg har dræbt den ene. Godt. Han ender på. Det er også fint nok. Vi fik dræbt den ene til at starte med. Ja. Fik dog ikke hans ting, vel? Men det er sådan set. Jeg fik nogen ting, men jeg ved ikke, om hvis det var. Jamen, jeg tror... Nå, det kan godt være. Jeg synes bare, han faldt i void, men vi fik nok dræbt ham inden, egentlig. Ja, det gør vi. Super. Lad os bare gå op her nu. Det kan vi lige så godt. Ja. Altså, kan vi måske gå over... Ja, jeg ved ikke, vi tager bare nogle... Det er ham, der... Han er den sidste tilbage. Så bliver vi nok nødt til at dræbe ham. Nå, det ville være nice, hvis jeg havde nogen. Ja. Har du ikke et diamondsvær endnu? Nej. Okay, jeg har et sharpness. Jo, jeg har et diamondsvær. Wow, noob. Jeg ved det ikke. Nå, han er oppe og slås med ting og sager, tror jeg. Så jeg... Ej, hvorfor hopper jeg, når jeg hopper herned? Ja, det gør jeg også. Ikke fordi det okay. Vi hopper der. Vent, er det der ikke vores ø, den første der? Jo. Det er faktisk ikke så godt. Jeg kunne godt have været typen, der ville have hoppet forkert ned der.
Og den er ikke fed, den der. Den der er heller ikke fed, når man falder i vøj. Så, den der. Hvor er vi gode. Jo, eller du er gode. Tjup. Det er ikke så meget. Nej. Nå, ved I hvad, drenge og piger, vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har kigget med på dagens video. Hvis I kunne lide den, smid videoen et like, smid også jeres gerne en kommentar. Og så ses vi igen i morgen til en ny video. Hej hej.